Vi er på vej ned i Lidl. Vi var lige på vej ned til at handle. Hvorfor fanden er vi så gået den her vej, hvis vi ikke er på vej i Lidl, mand? Er der ikke andre lige heroppe? Nej. Der ligger Brugs lige heroppe. Ja, lige og lige. Slap dog af. Skal vi med, eller hvad? Ja, og nu er klokken blevet 14. Jeg er på vej ned for at hente Freja fra vuggestuen. Så ja, vi ses lige om lidt igen, da jeg har hentet hende. Ikke? Så vi får hentet Freja. Og nu skal vi bare med bussen hjemad. Super. Vi er kommet hjem til min mor, eller næsten, og nu skal vi hjem og have noget og koldt at drikke, fordi det er satanæmme varmt, mand. Jeg skal også bare den her, jeg tænkte den her skjort her. Ah, den er dejlig, det er sådan, så kan jeg have den lidt åben og sådan noget, uden at ligne en idiot. Og først ligner en idiot, og for den anden så er den hamrende varm. Så vi skal jo hjem og have noget andet tøj på, hvis overhovedet noget. Men ja, lad os komme hjem af. Freja, hun sover nu. Jeg er lige, faktisk lige vågnet selv, fordi jeg faldt selv i søvn, der lagde mig herinde. Jeg tror ikke, der kommer til at ske det videre vildt i dag. Jeg tror lige, jeg vil se lidt YouTube, og så vil jeg egentlig også selv hoppe til køjs. Og det gør jeg jo egentlig allerede, ligger allerede. Jeg falder i søvn lige om 5 minutter, tror jeg. Igen, jeg vil bare lige lave sådan en afslutning her og sige tak, fordi I så med. Og så ses vi i morgen. Jeg ved sgu ikke, hvad vi skal i morgen. Det må vi finde ud af. I hvert fald tak, fordi I så med. På den her korte vlog, men ja, hej.